Okay, så langt, så godt. Det vi så altid gør, når vi kommer ud, nu har vi fået døren hjemmefra, og vi skal ud og montere. Der skal jeg lige sige, den der sidder ikke på, men jeg kan ikke tage den af, fordi det er de har nittet den fast. Så glem, den er her. Men det vi gør, det er, så sætter vi den altid lige ind. Bum. Og så tjekker vi, at vi har i hver tilfælde minimum 1 cm her. Og det har vi. Her, der har vi mere end 1 centimeter, så det er okay. Og her, der skal vi have minimum 3,5. Og det passer, vi har 3,5 centimeter. Så ved vi, at døren er okay, den vil passe her i hullet. Jeg ved, at jeg skal åbne den vej. Så lægger jeg den ned med karmsiden op. Sådanne. Bum. Mine 2 karme, de kommer jo i lange længder. Som den her. Ikke? Så dem skal jeg have skåret til længde. Og der tager jeg min opmålerseddel, den har vi med. Og så kan jeg se 207,5, det er mit indvendige karmemål. Så ved jeg, at jeg skal skære min karme på 207, 5 mm under. Den her er i hvert fald skåret på de der 207, 5 mm mindre. Og jeg tjekker altid, passer den ind. Og jeg har luft, det har jeg. Jeg har de 5 mm. Og så lægger jeg den ned. Og så har jeg min karm, som så også er skåret. Og vi prøver altid at skære, så de sidder i midten. Så vi skærer lige meget af begge ender. Ikke? Og så lægger vi den op. Så sørger vi for, at vi har 3 mm heroppe. Fra toppen af den der og ned til døren har vi 3 mm. Ja, så skal jeg holde den rundt. Så heroppe fra toppen af karmen og ned til døren, der har vi 3 mm. Så man sørger for, at man har de 3 mm der. Og der tager man så de små skruer. Nu skal jeg lige finde dem. Det er den skruepakke, I får. Det er så de små skruer, vi bruger. Ups. Dem her. Nu falder den ned. Det der. Dem her. Det er de helt små skruer, vi bruger. Ikke? Og så skruer vi ellers bare her. Der er 3 ved hver hængsel. Skruer dem fast. Og selvfølgelig sørger for, at vi stadig har de 3 mm deroppe. Og at karmen kører løs. Det er meget vigtigt. Så man skal passe på, at man ikke kommer til at skrue en skrue for højt op i hullerne. Fordi så den kommer til at flytte hængslen, og den kører sejt. Den skal køre løs. Okay? Så har vi bundlisten her. Og nu ved jeg så ikke, om I får den leveret skåret, men normalt vi tager den med i lange længder. Og så skærer vi den efter bredden på døren. 90, 9,0. Men 2 mm mindre end det. Så vi skærer den på 89,8. 89,8. Fordi så er vi sikre på, at den ikke stikker uden for dørrammen. Og så smækker vi ellers bare den på. Man kan gøre det, før man sætter den her på, selvfølgelig. Men det er sådan lidt forskelligt, hvad folk gør. Men lige få den ind. Sådan. Klap den ind. Og her kan man så se, jamen altså, bunden af døren her, hvor meget vil man have flappen til at komme nedenfor. Normalt er kun lige et par millimeter nede er normalt nok. Så sådan der. Men hvorfor sitter ikke den på, når man får døren? Men nu har jeg sat den her på. Hvor var den pinnen var? Jeg kan vise at man kommer til den sikkert. Ja. Ja, den du trykker.
sætter vi altid det hvide skruer på først. Sådan. Da er den helt... Undskyld. Ja, for da er den lista på inn mot karmen, den er lang, sånn at det er en avstand, sånn at døra skal bli fritt. Det skjønner jeg. Den er jo grei her, ja. Ja, den båndlista. Den må du jo justere uansett. Ja. Det kan jo være feil, det. Så tager jeg de indvendige skruer. Så. Det har jo bilder om. Og ved den her har man så mulighed for at lige justere lidt i bredden. Og for at få det rigtige luft i siderne. Helt inntil? Nej, ikke helt til. Nej. Du skal have omkring 2 mm, 2-3 mm her. Ja, det kan man bruge. Jeg synes, en tommestok er lidt for stor, men sådan der. Så man lige har sådan der, ikke? Og hvis karmen ikke er helt lige og så videre, jamen så kan man justere ud og ind, ligesom man vil. Og det er derfor, man skal have i hvert fald minimum 1 cm til at begynde med. Sådan. Og toppen, der bruger vi også opmålersedlerne til at skære den til længde. Der tager vi igen den der mål 9,0 og så plus 6,5 cm. Det er der, vi skærer længden på den der. Så vi skærer den 9,65 i længden. Og det er bare nogle mål, vi har i hovedet, og som vi bruger. Der tager vi 2,9 cm og mærker op der. Hvem I kan se det. Og så tager vi nedenunder her, der tager vi 3,9 og mærker op. Der. Og det gør vi selvfølgelig i begge ender. Og så har vi både højre og venstre pladesaks, hvor vi bare klipper sådan. Klipper sådan. Så har vi den der af. Så tager vi den her. Kan I se det alle sammen? Ja. Så tager vi den her, klipper og klipper af her. Bum, så har vi den. Ja. Og så gør vi det samme over i den anden side, hvor vi så bare bruger den venstre saks. Og så har man, så den passer ind her. Dong. Sådan. Ikke? Ruger, jo, vi tok en kant til kant på siden. Vi hadde jo ikke sagt. Og så kører vi den bare ned imod. Så vi sørger for, at det er tæt heroppe. Herovre. Og lage en tegning. Ja. Håndtaget, hvis I kender pakkerne. De kommer jo sådan pakker her. Hvis det er håndtag uden pumpe, og hvis det er med pumpe, har jeg lige herovre, så kommer det i den her. Og det er det samme, bare på nær der er pumpe i den der. Den her, den skal vi altid klippe ned. Og til 7,5 cm, så passer den. Og der bruger vi sådan en saks, som den her. Der bruger vi sådan en saks, som vi lige klipper med på 7,5 cm. Hvis I kender dem her, dem skal man lige selv samle, sådan der. Og så fjederen på, ikke? Sådan. Så plejer jeg at tage dem her i munden.
Og selvfølgelig, det skal jeg da lige huske at sige, I skal jo bore hullerne her, men det giver nok sig selv lidt. Den måde, jeg gør det på, da jeg igen ser, hvor håndtaget er på den eksisterende dør, åbner den op for at låse, åbner den ned, og sørger for, at den her ikke kommer i karambolage. Der er jo nogle døre, hvor man skal åbne op for at låse. Det bliver man nødt til lige at sørge for, at de ikke kommer i karambolage med hinanden. Og så streger man lige midten af der, streger midten herud, sætter den her på, tager de 3 streger her på den anden profilrække her, og så borer vi ind igennem med en 8 mm bor, og sørger for også, at vi rammer om på den her side i midten af profilen der, af nummer 2 profil. Man ikke. Og så putter man jo håndtaget på. Altid den her indenfra, der hvor døren lukker ind, den her udefra. I det her tilfælde. Og man skal sørge for, at fjederen der ikke kommer ind i hullet. At den ikke lige smutter med ind. Og så de lange skruer. Og det kan godt være lidt bøvlearbejde, det her. Vi prøver det. Sådan. Sådan. Og så den lille skrue. Så tager man låseblikket, lige måler op, lige ser, hvor den skal være. Lægger et par prikker. Jeg plejer gerne lige at bore for, hvor de 2 huller skal være, inde i midten. Og sætter altid i midten af hullerne, så man har lidt at justere med. Så man kan trække døren lidt, hvis det er nødvendigt. Sådan. Og så kan man mærke, jamen den passer, den sidder til. Ikke? Men hvis man synes, det skal være lidt strammere, eller lidt løsere. Men sådan der, det synes jeg er godt. Nu ved jeg ikke lige hvorfor. Det ved jeg ikke. Vi giver den lige lidt så. Det er nu, vi skal sige, det er en gammel dør. Vi har købt på mange messer de sidste mange år, ikke også? Nej. Det går nok. Sådan. Så skal vi have pumpen på. Starter med beslaget her, og der står faktisk, der er en pil, hvad side der skal ind mod døren. Her. Så det er jo egentlig bare, at vi selvfølgelig på midten. Ja, den må være på midten, ikke? Man kan også godt sætte den herop. Der er nogen, der gerne vil have den her. Det er overhovedet ikke at anbefale, eller heller ikke der. Her der er han bedst ved døren. Ja. Ja. Der er han mest magt i døren. Der er nogle gange, vi er nødt til at sætte den for oven. Hvis vi har en stor hundelem, der går herop til. Fordi så når man tager den her op, så kan den ikke komme op for pumpen. Ja. Så er vi nødt til at flytte den derop. Ikke? Men ellers på midterposten. Og den her, jamen den samler man jo ved, at man tager den her lille pæl, putter på, og så ind på karmbeslaget. Sådan. Den her. Og der tager man gerne det hul der, og så ind på det inderste hul i pumpen.
Sådan. Og så har vi et par skruer. Og alle skruerne igen, de er med i kassen. Ja, det er selvborende. Ja. Nej. Sådan. Ikke? Og så prøver man så at se, hvordan den, når den kører helt op. Og det kan man så justere på den her lille bitte skrue, der sidder her. Og den skal ikke alle anden kvart omgang, så ændrer det helt vildt. Hvis jeg nu lige giver den lidt, så siger den knald. Sådan, ikke? Så det kan man bare justere, ligesom den, man selv synes, og kunden synes, men den skal jo kunne trække døren til. Ikke? Ja. Og så kan man også altid vise kunden, jamen altså, I kan gøre sådan, hvis I skal ind og ud med ting. Men det må bare ikke stå sådan her, hvis det blæser, fordi så kan det bøje stangen. Det er man nødt til lige at sige til kunderne. Også hvis det blæser helt vildt, når man justerer den, så kan det også godt forhindre døren i at lukke helt. Eller i hvert fald holde tilbage på døren. Så det er bedst at gøre, hvis det ikke blæser. Men det kan man jo ikke altid. Men sådan. Det var den.